En tredjedel af børnene her i Nordjylland har oplevet at blive udsat for vold derhjemme inden for det seneste år, og selvom et blåt mærke for det meste forsvinder efter et par dage, så kan volden alligevel mærkes og få børnene langt op i deres voksne liv. Det kan Tina Campbell fra Voskov fortælle mere om. Som 9-årig flygtede hun til Nordjylland sammen med sin mor og sin søster, fordi faren var psykisk ustabil og voldelig. Velkommen, Tina Campbell. Tak for det. Selvom I var kommet væk fra din far, da I kom til Nordjylland, den her vold, som du var blevet udsat for tidligere, hvordan fortsatte det med at påvirke dig, efter I altså var flygtet til Nordjylland? Den fortsætter hele tiden, og det gør den stadigvæk, fordi at i mange år lod jeg mig udnytte, fordi jeg troede ikke, jeg var noget værd, for det var jo det, jeg havde fået at vide. For hver tæsk, hver slag, du får, der bliver dit selvværd nedbrudt mere og mere. Men hvordan kan det blive ved med at føle dig, også her i voksenlivet? Jamen, når man ikke tænker, at man er noget værd, når det er det, man ligesom har lært fra barns ben af, så samler man også på alle de uheldige typer, der bliver ved med at udnytte en. Så det er meget noget med omgangskredsen, man kommer i et dårligt selskab. Men det er ikke bare det. Det er også, at der er mange ting, der gør en bange. Altså f.eks. min datters vækkeur ringede i morges på et tidspunkt, jeg ikke regnede med, at jeg sad oppe under loftet. Altså der er mange af de der pludselige lyde og utryghed, der stadigvæk præger og bliver ved med at præge ting, der er. Men hvad har det gjort ved dit forhold til andre mennesker generelt? Jeg har haft så svært ved at stole på nogen. Jeg har aldrig nogensinde troet, at folk ville mig det bedste. Og jeg kan stadigvæk have den, indtil at jeg møder nogen, der virkelig kan overbevise mig om modsatte. Men de skal virkelig, virkelig være ekstremt ihærdige og blive ved med at overbevise mig om, at de vil mig noget godt, før jeg tør stole på det. Men du har jo været meget bevidst om det, har arbejdet med det og har forsøgt at arbejde dig ud af den her skyld og skam, som du også taler om, fortalte du mig for et øjeblik siden. Hvad har det krævet af dig at komme, hvad skal man sige, tættere på et liv som et almindeligt menneske? Jamen, det kræver en ekstremt stor viljestyrke at blive ved med at tro på, at der også er noget godt for en selv. Så det er sådan noget med, at når man kommer ud i de største kriser, det er også der, man ser klarest. Og dem har jeg haft mange af, fordi jeg har haft rigtig, rigtig mange i min omgangskreds, der har udnyttet mig. Så for hver gang skal jeg ligesom beslutte det igen, at det ikke er okay, og igen rejse mig og så tænke, nej, nu vil jeg prøve at skabe noget bedre. Men du må jo også have haft en styrke, der har gjort, at du kunne komme til den erkendelse og ville arbejde med. Ja, helt sikkert, ja. En råstyrke skal der til, ja. Men det er jo ikke alle, der er så heldige at have den. Nej, og det er derfor sådan et tema som det her stop vold mod børn er rigtig vigtigt. For at børn, der sidder derude og ikke rigtig har styrken til at komme videre, hvis de overhovedet ved, at det er forkert, det deres forældre gør, så skal de også vide, at der er mange muligheder for nogen til at hjælpe dem videre, hvis de ikke selv har styrken til det. Hvad kunne have hjulpet dig som barn, da du blev slået af din far? Jeg vil gerne, at der bare en gang var nogen, der havde spurgt mig, hvordan jeg egentlig havde det. Og havde vist mig så meget, så jeg turde stole på dem til, at jeg turde fortælle dem om, hvad det egentlig foregik. Jeg ville også gerne, at et tema som det havde været der, så jeg vidste, at det faktisk var forkert. At det ikke er okay for forældre at slå deres børn. Fordi så kunne jeg have gjort noget ved det. Så det handler både om nogen, der kommer hen til barnet og spørger ind til barnet, men det handler også om opløsningen, så barnet forstår, at det her det er helt galt. Tina Campbell, tak fordi du kom i studiet og fortalte om det, og du er altså forfatter til bogen Mælkebøttebørn, og så ved jeg, at du rejser rundt og holder foredrag og informerer og oplyser om, hvad det vil sige at være et barn, der er fanget i vold fra forældrene. Ja, men min bog hedder godt nok Mælkebøttebørn Blomst. Der er en anden forfatter til den bog, du lige nævnte. Beklager meget. Ja, det er jo det. Tak skal du have. Velkommen. Hej. Og så vil jeg lige sige, at det er et tema, som DR sætter fokus på her i hele uge 46, og du kan læse meget mere om det på DR's hjemmeside.